Star, det er bare en penny. Bare pennyen? Bare pennyen? Åh, nej, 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 niks, nu skal nikke det, nej, nej, niks, nej, niks. Denne penny har den største af værdierne. Med denne penny kan man lave ønsket, som så bliver opfyldt med kraften fra den første og eneste åndepræsident i USA. Åndepræsident? Ja, åndepræsidenten Abraham O. Calhoun Sandwich Lincoln. Hans historie er det tragiske. Selvom han er den almægtige ånd, kunne han ikke opfylde det eneste ønske, han selv havde. At dyrke over læbe over skægshåret. Og bag på den magiske penny ser vi et billede af hans yndlingskage. Det er Lincoln Memorial. Ja, til minde om hans yndlingskage. Jeg mener, den var med gulerod. Nu er du for langt ude, Starfire. Det er da sandkage. Jeg synes, det ligner mørk chokolade. Det er helt afgjort kokosnød, ja. Kokosnød? Hvor får du kokosnød fra? Hallo? Måske er det sådan noget lækkert englemad. Hør lige efter! Det gør også ananas på hovedkage. Hold op med at diskutere, hvilken slags kage Lincoln Memorial er bygget af! Jeg viste jer pennyen, fordi jeg har opdaget noget fantastisk! Shhh! I må hellere høre efter. Det metal, man bruger til at lave pennyen, er 50% mere værd end selve pennyen. Pennyen er en penny med en værdi på 1 cent, men råmaterialet, den består af, er faktisk 1,5 cent værd. Derfor er 2 pennyer ikke 2 cent værd, men faktisk 3 cent. Så du siger, at pennyen er mere værd end en penny? Det giver jo ingen mening. Tænk, at en penny er så værdifuld. Her er jeg gået og smidt mine væk. Det er fordi, ingen kender den ydmyge pennys sande værdi. Bortset fra os. Her er planen, Titans. Vi skal indsamle alle verdens uønskede pennyer, smelte dem om og sælge råmaterialet tilbage til staten med en kæmpe profit. Ja, tak! Vi bliver rige! Venner, nej! Vi kan ikke ødelægge pennyerne. Du er bange for at gøre skade på en officiel valuta, hvilket er en rimelig bekymring. Det er ikke derfor. Altså, Starfire har ret. Det er faktisk ulovligt at ødelægge penge. Nej, det er ikke det, jeg mener. Og jeg vil ikke lægge mig ud med loven på grund af et svindelnummer, jo. I gør ikke det lyttende. Jeg forsikrer jer om, at vi har loven på vores side. Se nu bare her. Souvenirmøntmaskiner bliver bygget med det eneste formål at omskrive pennyer, og de er helt lovlige. Det lyder som et skudsikkert juridisk forsvar. Men hvad skal der blive af de stakkels sjæle, som i deres værste stunder vender sig mod åndepræsident Lincolns møntmagi ved at kaste pennyerne i ønskernes brønde? Ønskebrønde? Det må jeg slet ikke tænke på. Det er en lettelse, at I er det forstående. Alle de fjolser, der smider deres pennyer i en brønd. De mønter venter bare på, at vi henter dem. Lad os ramme alle ønskebrønde først, jo! Titans, go! Det var hårdt arbejde, Titans, men vi har indsamlet samtlige skrottede pennyer i verden. Hvem vil have en svømmetur, før vi smelter dem ned og udtrækker det dyrebare metaller? Det vil vi! Sikke en fin måde at nyde vores mønter på! Den rige and havde ret. Og vi stopper jer. Vandet er hårdt. Jeg er stadig ikke det helt overbeviste om planen. Hvis vi ødelægger alle de magiske pennyer, vil verden stå tilbage uden ønsker. Hvem har brug for ønsker, når vi har en formue? Sådan skal det lyde! Det her er fadæsen. Jeg må tage et sted hen for at klare tankerne. Kan du lide videoen? Hvorfor så ikke klikke på spilknappen? Så kan du spille gratis spil fra serien og meget mere på Cartoon Networks hjemmeside.